Ja, nogenlunde sådan her, det skal se ud. Thomas han gør det selvfølgelig super perfekt og ingenting der, men så lidt presfolder, ikke? Og der er åbent her også? Der er åbent, ja. Skaldet i. Det er min, den der. Det er min, den der. Ja. Philip. Og en ordentlig hiver. Jeg kan ikke finde den der. Er den sidder den her, eller hvor sidder den? Det bliver altså et problem senere. Ja. Det var ved at være der. Det er nok det sværeste. Det er nok det sværeste ved at gøre en jægerpilot. Godt, den blev hjemmelå lige med. Du får selv få nogen til at fire den på. Sådan. Jeg kan ikke flyve med det. Toren kan nok flyve med det, og jeg kan ikke svare det. Lidt længere ind. Tak til lidt. Kom nu, Philip. Hør godt. Hvorfor gør den om så? Ikke sige til, vi går bare og klippe os. Det er never mind. Og alt det til verden. Men kan I se, hvad jeg gør forkert? Nej. Du stikker den op. Forkert. Det ser hun vel også på. Det er ligesom om du har den der. Men hvordan åbner du den igen, når du så først har det der? Men her kunne den ikke i stedet. Sådan. Prøv at stikke til. Oscar Lima, climb to flight level 200. Nej, det er godt nok stop. Okay? Og hvad er planen? Oscar Lima, vil I stoppe i 200, eller har I fået andre ønsker? Vi er ved at flade ud her lige godt. Så er det 200, og så går vi nedad igen. Okay, Oscar Lima, initially cleared flight level 140. Sådan. Eurotrans 3237, contact Copenhagen 123.725. 123.725, hello? Good. North Shuttle 3221, contact Sweden Control 124.850. 124.850 for the North Shuttle 3221. Thank you very much. All right. Scandinavian 1242, contact final 120.2. Scandinavian 1242. Stop. Følge blive for langt. Vil I komme ind? Ja, det er så 20.000 fod, og vi er på vej nedad. 20.000 fod på vej nedad i motoren. Oscar Lima, descend to flight level 60.
Walker 5-4 I er identificeret på radar og ud af vinduet, og I må fortsætte ned gennem mit luftrum. Der er ikke noget trafik. Ja, Philip Ballon. Philip her. Jamen, vi er lidt syd for Osted, oppe i nu 4.000 fod, og synker bare ned, indtil vi og går i gang med at kigge efter et landingssted. Jeg ved ikke, om I har os lige under os. Vi er stort set lige under jer, så ja. Det er meget fint, og kursen den bliver sydøstlig med cirka 25 km i timen, og vi må lige se, hvor vi finder et landingssted. Sydøstlig 25 km i timen modtaget. Hvad sagde han? Det var en flyver, der spurgte, om det er luftballon, der også flight 200. Var det en? Ja, ny sjællandsk rekord, tror jeg. Hold da op, der er højt noget. Det er ny dansk rekord. Fantastisk. Ny dansk rekord. Tillykke. Ja, tillykke med det. Så godt at så til en kammeratsnak igen. Ja, jeg sætter den lige ned her. Ja. Perfekt. Så bliver han bremset. 20.000 fod. På en time og 20. Så! Ja. Sgu fedt, dog! Ja, hold kæft, mand. Lækkert, Thomas. Det er sådan noget, hvor vi er henne. Ballon her.